ret spændende 50 minutter omkring det, vi kan kalde den nye grønne industri. Så vi, det faktisk lykkes os med... Nej, det var, I var faktisk ikke svært at overtale til at komme, fordi de er allerede aktive i Vordingborg Kommune, de her nye energiselskaber, og det er vi ret glade for. Jeg hedder som sagt Jens, og jeg kommer fra European Energy. Og European Energy er en virksomhed, som gennem de sidste 20 år har arbejdet meget intensivt på sol- og vindprojekter. Og i dag er vi ved at bygge, hvad der i virkeligheden er verdens første kommercielle anlæg til at producere metanol. Og det kan vi producere på grøn vis, og det vil sige, at vi tager strømmen, konverterer strømmen ned til brint, og så kombinerer vi brinten og CO2'en og laver det op til metanol.